Det er bare en mini shotgun. Bare en shotgun? Du kan blæse kraften ud af bollerne på mig, hvordan tænkst? Din AK-47 på jer. Jeg er ikke 50 cent, okay? Hvis du skal pege på nogen, så pege på Pia Kærsgaard i stedet for helvede. Jeg kan heller ikke skyve. Folk siger, jeg er en lesber. Undskyld, hvad er min undskyld? Hvad var du sagde, den ikke kunne? Jeg kan heller ikke skyve. Lige en gang til, lige en gang til. Jeg tror ikke, min overbo hørte dig. Jeg kan heller ikke skyve. Når vi nu snakker om min overbo. Jeg kan høre dem have hårdt sex hver nat. Seriøst, jeg ligger bare på at sove. Og så pludselig hører man bare. Aah! Og så går manden ud og pisser. Yeah. Og så går der 2 sekunder, og så, så er de i gang igen. Ja, så er det lige det. Hvad fuck er det? Jeg skyder ikke så hårdt som i shotgun. Det er vist en dværg angriber dig. Eller makabakke. Er det ikke sådan, at makabakke skriger? Meget kraftig våben. Meget? Der sidder fucking søm i den. Jamen du ej for sømme. Den er lavet ud af et træskam. For et træ lige frem? Er du sikker på, at den ikke er hugget ud af en klippe? Det mangler stadigvæk at pynte lidt op. Pynt den mere op? Det eneste, den mangler, er nogle lydeffekter. Guns don't kill people. I do. Only my weapon understands me. Does my voice annoy you? Jeg skal med i morgen og købe flere søm. Jeg tror snart, at folk løber og blacklister, der var lige søm, du køber. Eller vandrer du bare med en shotgun i hånden? Hey, hold op, det her er et røveri. Hun sparer, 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 det må stænge. Nu kæft, jeg vil bare have søm. De står hen ved række 5 ved sømpistolerne. Åh, fantastisk, takker. Lene, hvor er det dreng ind, hvis du mutter, hvad med? Nu skal jeg bare bælge det der kroner. Men hvordan gør du det, når dine laver, de sidder sådan, du ved, herovre? Gør for meget fyre. Open the door, Dad. This is worse being at work. Just keep, turn the mouse to the door. I keep forgetting about his cum. He entered the door on his left. Fuck you.